Hvis du har et bilbudget på omkring 500.000 kroner, så i stedet for at vælge en Audi A4 med basismotor, så kan du gå ud og købe enten en Kia Sportage som den her, som er spækket med udstyr og inklusiv lædersæder blandt andet, eller den helt nye Falcon Tiguan. Tiguan, den er ny fra inderst til yderst, og hvis man har kørt andre folkevogne, som for eksempel en Golf eller ja, en Golf Sportsvan, så vil man lægge mærke til rattet af det samme, og det samme gælder også for medieanlægget og klimaanlægget og gearstangen. Der er rigtig mange genkendelige og genbrugsting faktisk i kabinen på Tiguan. Men det gør egentlig ikke noget, fordi kvaliteten er der udmærket, og det er utrolig nemt at betjene bilen også. Men der er også den her lille knap hernede, hvor det er, at man kan skifte rundt mellem forskellige indstillinger på bilen, sådan at den er god til at køre på landevej eller god til for eksempel at køre offroad. Fordi Tiguan'en er ikke bare en almindelig bil, der er lidt høj. Den er faktisk også en firehjulstrækker, og den kan også fås med et offroad-kit, hvor den faktisk kan køre rigtig meget offroad. Det er nok de færreste, der vil bruge det. Og så er der også noget udstyr, man kan tilkøbe til den. Altså folkevogn er eksperter i at lave alle mulige ekstraudstyrsting, som kunne være super lækre at have. Det kan være sådan nogle ting som nøglefri betjening. Men lige den her, den har faktisk også et kamera. Det hedder Area View. Og hvis du kigger her til venstre for, i den næste side af skærmen, så vil du faktisk se, hvad der er rundt omkring bilen. Og nu bakker jeg lige lidt her, samtidig med, at vi filmer. Og så vil du kunne se faktisk, hvornår det er, at vi begynder at nærme os kanten herude i venstre side. Og det vil sige, at når du ligger og kører offroad, så er det faktisk meget rart at vide præcis, hvorhenne du er, du holder med bilen, og hvor langt du kan tillade dig at køre ud. Bagagerummet i Folkevogn Tiguan er faktisk et af bilens helt store aktiver, fordi det er stort, kan man sige. Det er faktisk kæmpestort, og de har gjort det, at de ligesom har lavet en bund, der er i to dele. Så enten er den i bund for at ligesom give meget plads, eller også løfter den op her og trækker herover i håndtaget. Og så har du faktisk en plan lasteflade og kæmpestor plads til indkøb for f.eks. IKEA. Bagsædet her, som du kan se, det stopper ikke lige første gang, men det er fordi, der er sådan en slags sovebeslag på det. Og det vil sige, at du kan også ryglænet længere tilbage, sådan at man faktisk sidder meget behageligt, når man kører længe ture. Og i det hele taget er der ret god plads her på bagsædet af folkevognen. Og der er også en mulighed for at faktisk at lægge højre forsæde ned, sådan at hvis man har rigtig lange ting med i bilen, så kan man også få det med ind. Og de har også tænkt på et smart lille indretning her. Ups, tænker man, med en lille kopholder, der kommer ud her i siden. Og det er igen også en lille praktisk løsning. Det eneste, der er lidt ærgerligt, det er bare, at den selv bordet sidder her, så rammer man det med knæene. Og dertil kommer også, at den her kardantunnel, som sidder her i midten, den sidder så højt op, at når man sætter sig ind på midtersædet, så er det faktisk lidt svært rigtig at være der med benene. Der har Kia valgt en lavere løsning. Selvom der er firehjulstræk i begge biler, så er kardantunnelen ikke så højt op i kabinen. Og det kombineret med nogle utrolig lækre, bløde lædersæder og en, som du kan se, god komfort foran, gør at det er her, det er mest behageligt at være, når man skal være passager i hvert fald. Det er ikke kun lædersæderne, der er standard på den nye Kia Sportage i GT-Line-udgaven. Den har også fået nøglefri start og også nøglefri døre, så du altid kan gå hen til bilen med nøglen i lommen. Der er også et klimaanlæg, der er med to zoner selvfølgelig, og så er der et navigationsanlæg som standard. Ret varme, sædevarme. Og i det hele taget, så er listen over standardudstyr utrolig lang, når man vælger GT-Line-udgaven af Kia Sportage. Og det med, at du ikke skal til at ud og vælge ekstraudstyr, som efterfølgende kommer til at være dyrt i værditab, det er en af årsagerne til, at man bør gå efter Kia Sportage. De her 19-tommerfælge, de ser umanerligt godt ud til den her Kia Sportage. Og også med til ligesom at pifte designet lidt op med de LED-lygter, bilen i øvrigt også har. Men de giver også en ret dårlig komfort. Og det påvirker køreegenskaberne på Kia Sportagen. Hvor Kia tidligere har været et mærke, der har halset efter folkevogn, så er de i den her duel mellem Sportagen og den nye Tiguan utrolig tæt på hinanden. Sådan nogle ting som materialekvaliteten i kabinen, de føles faktisk nærmest ens. Og lige pludselig så står Kia, selvom prisen er en lille smule højere, med en meget lang udstyrsliste og gør det til et meget attraktivt køb. Hvor Tiguan'en den mere er den praktiske, rummelige bil i bagagerummet, og hvor bagsædet ikke ligesom har helt den samme komfort, som man finder her i Sportagen.